det var helt vildt fantastisk at få, få noget opmærksomhed og noget anerkendelse for, for det arbejde, vi, vi laver. Og vi håber jo rigtig meget at kunne fortsætte med at få nogle nye projekter ind, som er, som er lige så spændende som dem, vi har haft indtil nu. Den går fra top til bund, og så skal vi ind og have en flange, som gør på den pilot. Der er sådan en rytme i arbejdet som arkitekt, der hedder det, nogle lange, seje træk med, nogle, med, nogle, med en ret stor belønning, ikke, som er realiseret. Det er jo bare en helt vild tilfredsstillelse at se at komme op af jorden og, og blive taget i brug af folk, der flytter ind, og folk, der begynder at bruge bygningen og se. Så vi har for eksempel i et projekt for tilbygning og ombygning af de tre pumpestationer, har vi arbejdet med helt simple trækonstruktioner, som de lokale håndværkere har kunne udføre, så man kan sige, at i materialet er det sådan set, et ret almindeligt projekt. Hvis vi er på besøg derude, og der er nogle folk forbi, og vi så afslører vi arkitekterne, så er vi selvfølgelig altid enormt spændt på, hvordan de reagerer, men de har heldigvis altid været meget begejstrede, og det betyder helt vildt meget.